prøve at se, om du kan fokusere på Thors skuldre. Tættere på? Eller skal jeg tættere på? Ja. Helt uden at have årene med? Ja, ja. Ja, nu fokuserer jeg på Thor. Godt. Fylder han næsten det hele? Ja. Godt. Så må du gerne gå ud igen. Tak med, at båden går væk fra os. Passer det nu? Ja. Og I bliver bare siddende på de pladser, Peter. Du laver lige en superb vending her. Og 22 igen. Det var faktisk meget pænt vendt. Ja. Det bliver alene hastigheden her. Undskyld, jeg ligger for langt ud. Kan vi få en stroke på den? Hvad? Gider du os lægge en stroke ind? Ja. Skide god. Så er du rejst dig? Nej. Og vi går 2 op. De går med det samme hurtigere. Ja. Du må gerne putte en ind. Jeg er nødt til at gå op til dem. Og vi går 2 op. Kommer den oppe. Og vi går 2 op. Nu vil jeg ikke holde den inde så længe. Bare giv den en stroke igen. Og vi går 2 op. Og vi går 2 op. Og vi går 2 op. Og så får vi alt, hvad den kan trække. Kom så, Nikolaj. Syvtag. Og en til. Og vi siger tak. Nede i 22 igen. Jeg er glad for, at vi fik. Tak. Så må du godt stoppe med at optage.